Dann haben wir nochmal Kanal 56 Bornholm. Die største unger søger efter føde i skovbunden sammen med deres forældre. Grævlingerne har en ekstrem... Der skal meget til, før du ligger nummer et. Altså, det var en landeplage på så kort tid. Jeg laver nu noget trailer. Det er reddet mig, musikken og poesien, fordi at jeg fandt en mening med livet. Prøver at dykke lidt dybere ned og ind i mit indre og få forløst nogle ting, sådan at jeg kan have det godt. Du ser så fucked up ud, du er så fucked up, og du kan ikke styre det. That's exactly how I feel. That's exactly how I feel. Exactly how I feel. Du er... Der läuft auch noch ein Trailer. Historien fortsætter på DR2. I princippet har jeg brugt 10 år af mit ungdomsliv på at gøre mig klar til at dø. Det er jo interessant, hvordan det har påvirket. Det kan man ikke fotografere. Den er inde i mig. Det er tydeligvis herover. Jeg kan ikke lide, altså noget bare giver gennem mig. Og det er jo den skam, du sætter ind. Den her pige, som har født en hore. Der var ikke meget kærlighed, den familie. Den havde Hitler taget fra den. Historien fortsætter. Se med hver onsdag fra den 2. januar på DR2. Til valgkamp. Den har vi haft. Og debatten skal selvfølgelig hele tiden være der. Den er nødvendig. Men der er også en